er så sjovt ved en bruser? Jo, det skal jeg fortælle dig. Når man tænder for vandet, så sker der noget. Det er selvfølgelig dioder, og det kører på dynamo, det vil sige, det er vandets kraft, der leverer strømmen, så der er hverken fare for at få stød, eller fare for, at batterier løber tør, fordi den kører ikke på batteri. Dioderne skifter farve alt efter temperaturen på vandet. Så hvis du går ind og laver varmere vand, så vil det straks gå hen og blive mere rødt og lilla, alt efter temperaturen. I øjeblikket er det blåt, som man kan se, men lynhurtigt vil det skifte over i grønlige nuancer. Og så er det nu grønt, så man kan få alle farver, alt efter temperaturen. Det er en smart måde at lære børnene på, hvad vand har af temperatur, fordi at de kan jo se med det blotte øje, at når det er blåt, så er det koldt.